Vi skal kåre Danmarks varmeste fodboldsang nogensinde. Og hvis sangen er lort, så trykker du på den her. For ikke at spilde tid. Det er Nick & Jay. Nick & Jay, de legender der Nick & Jay. Skud til Nick & Jay. Er det hele landsholdet, det der egentlig? Ja. Vi dem for Danmark, hvis du stadig vinder, vi vil gøre. Hvorfor har han skjorten halv åben, halv lukket? Det er en stil, den gang. Det er stil. Og det viser også, hvilken tid vi er i, faktisk. Stylen. Det er lidt tilbage. Det er lidt tilbage i tiden. Du er en gammeldags, så? Ikke gammeldags, bro. Nick & Jay, de legender. Hvad er det? Er det for 10? Nej, hvor er det fra, den der? Fedt, altså fedt. Jeg kan godt lide det, jeg kan godt lide det. Okay. Det kan vi godt gå med til, fordi det er første sang, jeg har kørt de andre. Hvis jeg kunne se tre. Hejde. Næste. Sang. Åh, legendesang. Jeg vil Vi er vilde. Skudt du på! Vi står sammen. Den er stik sikkert, den skal vi ikke hele vejen op. Og den hedder selvfølgelig legendesang. Nora, du får lov til at... Ja, det er hele vejen op. Ja, ja. Det er etteren, du. Etteren. Net på etteren. Etteren. Bang. Bang, bang. Hvad skal vi høre? Det er en chance. Så er der kug i Danmark. Vi kridter vores sko. Vi er... Vi ses på det her. Er der hul i Danmark? Out! Ja, det kan. Den kan lidt. Jeg har hørt den før. Hey, yo, Birte, søg det! Dommeren fløjter kampen i gang. Nu er der fodbold igen. Vi fra Danmark! Ja, tak! Hey, yo, hvad så ser nu? Du er så rolig bad i en boy. Hopper op og bruger skallen. Så er der mål. Ja, så lad os feste. Hvorfor det? Skal vi give den en femte? Okay, men den her ikke det der wow. Okay. Sorry. Det er fra 1948. Tredje, bror mand. Tredje er taget. Vi, bror mand, det er så catchy, jeg er allerede. Nej, vent, du hører de andre sange. Så lad os ligge den nej, der. Nej. Okay, fint, lad os ligge en 4. Ja, det er fint. Hvem er det? Please. Please, Anders, please. Hvorfor skal du vide, hvem det er? Hvorfor skal du ikke vide, hvem det er? Jeg kan ikke se, det er en af Danmarks bedste forspillere nogensinde. Jeg ved ikke, om det er, hvor lort. Ej, du ved godt, om det er. Ej, han er gammel jo. Ja, yeah, hvad er det med? Jeg kan ikke genkende ham. Jeg kan mærke Danmark vinder EM. Så jeg passer til, hvor vi kan se det. Og må ikke vi også vinder VM. Hvad med spil, du hører dernede? Du elsker den. Åh, den her sang kører jeg til. Tak, mand. Det var bare det var omkring, vi skulle høre. Det var get out of here, man. Fucking fake guld, man. Lige, man. Kom, man. Bare lægge den, så vi ses, mand. Jeg fik en dag af den der. Hvad er det her? Jakkesæt fra H&M. Han skal helt ned på Ultra Gaming. Det er ikke samme størst jakkesæt. Han skal ned under 11. Det der, helt ned. Det er en show. Hvad fanden er det her? Please, er den god. Står stolt med Danmark og hilser med jubel. Det er det, jeg ved. Next! Vi er Peter White, Danmarks dejne mig. Vi står side by side, sammen du og jeg. Vil du, vil du, vil du? Ej, wow, den er god. Bare vent. Ej, der kom noget andet, gør det? Jo, der kom noget andet, der skulle opkøbe dig. Det er helt anderledes. Wow, jeg troede, det var en helt anden. Jeg troede også, det var den. Det er anden gang. Jeg troede, du gav mig... Nej, men jeg troede, det var den anden. Den hedder også Danmarks Dynamite. Du gav mig fake håbninger for anden gang. Vil du have sjov med mig? Det er sjov med mig. Det er sjov med mig. Stop. Seriøst, hvad er det? Er det, du gerne have massage nu? Sidste sang, lad os høre. Danmarks drenge.
Lad os se, hvad det kan. Vi er Danmarks drenge, og vi er fælde med alle mand. Så vi var bølgegang på sektion, og i det ganske danske land. Hvad går der? Fucking dårlig. Nå, den er god. Nu kan jeg gøre, for den er god. Den rammer, den rammer. Den har lidt sovs. Okay, skal vi så sige det? Legendesang. Vi er røde. Vi er hvide. Så det her, det var vores top 5 sange. Det var så let. Det er de top 5 bedste sange. Vi ses. Vi er røde. Vi er hvide.